Der er også folk inde på serveren, Bas, så hvis du er klar, så er jeg klar. Jeg er klar, jeg er klar. Okay, jamen folk... Chat, er I klar? Ja, skynd jer at få jeres sidste vote ind, fordi kampen den er ved at gå i gang nu. Folk må gerne joine. Vi holder lige voten åben de første 10-15 sekunder, men derefter så skal I altså være done. Fordi at, at nu starter kampen altså, og det er sidste kamp her i aften. Så sidste mulighed for at få en vote også i dag, inden vi bevæger os ind i morgen. Der kommer selvfølgelig flere kampe i morgen, masser af kampe i morgen, hvor at yes. I kan få flere votes, men det kan jeg altså ikke i dag mere. Så skynd jer at få dem ind. No. Jeps. Og så udløber det lige om et øjeblik. Men der er vi altså også igen mod hinanden her, Bas. Jeg tager no-namers, du tager kulknaskerne. Det er... ja. Det er da vildt nok. Det er meget i dag, vi har været uenige faktisk. Ja, det plejer vi ikke. Nej, det gør vi faktisk ikke. Det plejer at være rimelig lige til. Jeg synes lige, vi skal snakke om kålknaskernes navne in-game. Nubi the Ugly Elf og Rensdyret Rensi. Det er faktisk nice. Og så med de koordinerede julebiler. Ja. Altså det der, det er plus 200 point i mit bog. Ja, det er ingen løgn. Der bliver vundet nogle julepoint her, og det gør der bare ikke over hos no-namers. Det er... Overhovedet ikke. Det er bare kedelighed, men ja, det der... Altså, der bliver jeg lidt ærgerlig over, at jeg stemmer no-namers her, ikke? Fordi det er sgu... Det er sgu stort, der er kolde næsterne. Er det Lime, der har lidt sneboost eller sådan noget? Er det det? Ja, det kunne det godt være. Men der bliver det altså også 1-0 til no-namers. Det er et angreb her, der kommer ud af Lime, der får den skudt ind på midten. Milo, han står derinde. Gør det altså til 1-0. Et minut spillet. Yes, yes. Det er altså ikke i kolde juleforvør lige nu, men... 4 minutter tilbage af første kamp, og flere kampe to go. Alt kan ske. Det er en åben kamp. Det er det i hvert fald. Og Nubi har taget nissehue på. Han er altså den første, jeg ser, der har taget hue på. Nej, vi har haft det tidligere. Hvem var det? Jeg kan ikke huske det, men vi har set det tidligere. Nå. Det har jeg slet ikke mærket det. Jamen, vi snakkede om det. Gjorde vi? Ja, det gjorde vi. Du har streamer brain. Nå, det kan godt være. Men det har også været en lang dag, altså jeg mener, nu har vi været live i 5 timer og 20 minutter, gutterne. Ja, det har vi. Ja, virkelig hårdt og skal kaste så mange kampe i streg, ja. Og være på skærmen og alt sådan noget der. Og når Sarkus han ikke gider være med og kavløse, ja. Så er det altså en lang dag, så jeg glæder mig rigtig meget til den her kamp, men det skal også være godt lige at kunne komme ud og få noget mad og slappe lidt af bagefter. Ja, selvfølgelig noget gløk, noget julegløk og alt det der. Men nej, det er en fornøjelse. Det har været super gode kampe i dag. Og jeg tror faktisk, vi fik et spørgsmål lidt tidligere her, Bas, der hed, laver vi en dagens mål? Det kan jeg love dig for, at vi gør. Ja. Vi skal nok smide et dagens mål op på Twitter. Så der er 2-0 til no-namers. Men ja, vi går ind og vurderer på alle de fede mål, der har været, og så vælger vi dagens mål, og det kommer på Twitteren. Så det må I meget gerne følge os derinde, hvis I har lyst til det. Og TikTok også, der kommer det også ind, ja. Så, så meget gerne gå ind og kigge der. Der ligger vi selvfølgelig op. Det er rigtigt, AJ. Det var julefod, der havde nissehue på. Nej, det er rigtigt, ja. Sørg med, om han ikke gjorde det. Men jeg er nødt til at spørge, hvad betyder IIRC? If I remember correctly. Nå, tak. No problem. Alrighty. Uff. Nej, direkte i den der. Det er 3-0 indtil videre. Hold da op nu. 2,5 minutter tilbage af kampen. Halvdelen af kampen. Øj, den sidder altså også bare helt oppe i hjørnet der. Ja. Nu synes jeg lige, altså de der pointe, I har fået, kålgnaskerne eller rødkålsgnasker for jeres julenavne og julebiler, det falder lidt til jorden, når I ikke det skal op med de gode takter her også. Altså nu skal I lige komme på banen med de mål. Hvad niveau er det her? Jeg er ret sikker på, at de fleste i den her kamp enten er GC2 eller GC3. Enig. Jeg tror, det er det niveau, vi ligger på her. Ja, det tror jeg også. Og endnu et mål her til Nomad. Hold da op i pass der for Lime. Det er så lækkert. Og Milo, der bare smadrer den ind i nettet. Men sikke et pass der for Lime. Det ligner altså, at de passer rigtig godt sammen, de tre spillere her. Og de kommer altså også flyvende fra start her i den mest afgørende kamp for dem i dag. Det er altså den kamp, hvor de har muligheden for at kvalificere sig videre til dag 2. Og det er altså mod kålknaskerne, at slaget det står, og det ligner bare et no-namers hold, der er virkelig, virkelig varme, og slet ikke er påvirket af, at det også måske har været en lang dag for dem. De er på fuld, spiller på fuld damp, dem her, og altså allerede får en 4-0 her, Bas.
Ja, det er det, og det ser ikke så lovende ud for kålknaskerne og mig, men sådan kan det gå, sådan kan det gå. Vi må se, Milo var på bolden der, prøv at sende den midt til en teammate, altså lige ved at næsten Fernando ikke får fat i den der. Milo får lov. Nej, han forsøger at tage fat i den igen, men det lykkes altså ikke for ham. Fernando! Åh, en kasse her til ham. Hold da op. Godt pass også lige fra at det lige lime her. Sender den frem til Fernando. Fernando. Sender lige ind under overlæggeren plus. Ej, det er et godt skud der. 5-0 nu. Hold da op. Rødkålsknaskerne. Ja. Ja. Det skal de altså lige... Altså, har de ikke fået noget at spise endnu, eller hvad? Hvad skal de lige? Ikke fået noget rødkål i hvert fald. Jeg ved det sgu ikke. Ej, de skal nok komme tilbage i den her kamp. Jeg ved ikke, om der bliver undervurderet lidt, at de evner, som No Namers har, det skal jeg ikke kunne sige, men i hvert fald så synes jeg bare, ud fra det niveau, vi har set tidligere med kålknaskerne, at der burde de kunne følge bedre med her. Ja, lige præcis. Lige præcis. Så ja, nu må de altså lige vågne lidt op nu, kålknaskerne. Der er under et minut tilbage af kampen, og ikke det eneste mål har vi fået. Tværtimod har de lukket hele 5 bobs ind, altså. Det er ikke lige, hvad de skal bruge. Nej, det kan man sige. Men der er også kun 35 sekunder tilbage her nu på tiden, så det er jo her, hvor jeg begynder at sige, at så er det på det tidspunkt, hvor man skal begynde at fokusere på næste kamp, ikke? Ja, altså, begynde lidt at tænke over, hvad er det, vi skal gøre bedre næste gang? Hvad er det, der går galt her, og hvad er det for et hold, vi er op imod? Fordi at når man kan tabe så stort her, og vi sidder og tænker, det er en ret lige kamp det her, jamen, så er der et eller andet, der er gået galt. Og ja. det skal de have rettet op på, kålknaskerne, fordi de kan sagtens være med på det her niveau. De kan sagtens være med i det her matchup. Og det skal de bare lige minde sig selv om, og prøve at få styr på nogle af de ting, som går galt her. Og så må vi se i game 2, om det ikke kan se lidt bedre ud der. Det tænker jeg. Nu må de lige sådan, vi er lige i gang igen, og det kan godt være, at vi er sultne og sådan noget. Gerne vil have ud og have noget aftensmad inden så længe, men nu skal jeg altså lige kæmpe for sagen her. Det er jo altså vind eller forsvind kampen, det her, så alt er på spil. Om I har planer i morgen, eller I er frigjort fra eventuelle planer. Det er altså nu, vi skal til at finde ud af det, og kæmpe med alt, hvad I har i jer. Ja, det er de nødt til, fordi der er ikke en vigtigere kamp end det her. Det er simpelthen den vigtigste kamp for dem i dag, så... De bør kunne komme bedre ind i det her kålknaskerne. Jeg tror på det, og jeg håber også, at de tror på sig selv. Så jeg glæder mig til at se næste kamp her, fordi at det er game 2. Ja. Alting kan ændre sig. Jeg synes bare, at vi så så højt niveau fra den tidligere kålknaskerne, som jeg føler. Altså, jeg synes næsten aldrig, jeg har set dem spille så godt der. Jeg synes virkelig, det var noget af det bedste, vi har set fra dem her i hvert fald fra sæson 4 af, ikke? Der var det, det var virkelig højt niveau, føler jeg, og det kunne jeg godt tænke mig at se noget mere af. Jamen, de spillede virkelig godt i den kamp der, eller serie, og de synes også, de spillede godt i hvad hedder det, sæson 4 af. De rykkede trods alt op i division 1, så... Ja. Så jo, altså, jeg kan godt begynde at frygte lidt sæson 5 på et tidspunkt for dem, altså... Hvis de allerede er kørt trætte af det her, så bliver det virkelig hårdt for dem op i division 1, tror jeg. Ja, der vil i hvert fald sgu en masse practice til, fordi at... altså, den kamp, de spiller her, den niveauet i division 1, det er højere end det. Altså, det er det. Det er de simpelthen nødt til at forstå, så der skal altså noget seriøst practice, hvis de vil kunne gøre det godt. Der, tæt på. Den kan blive 1-0 allerede der. Men nej, det er jo i forvejen imponerende, at de har kvalet. Det kan man aldrig tage fra dem. Rigtig godt blok der, men hvilket save fra Milo der. Hold da op. Det var helt vanvittigt reddet, det der. Ja, det må man nok sige. Der har altså også været mange gode redninger i dag, synes jeg. Der har været rigtig mange. Helt vildt. Der har været lige på stregen. Ja, lige præcis. Enormt mange feberredninger. Okay, Ramsey får altså lige vippet den væk i sidste øjeblik, der er det jo også lige ved at næsten. Så jeg er lidt sat på prøve af kålknaskerne her.
som om de bare sådan lige tænker lidt langsomt og er lidt langsomme på bolden. De sådan tager sig for god tid, en tid de ikke har. Mhm, ja. Ja. Se, åben bold igen. Så lang tid, altså før der er nogen, der hopper på den. Altså, jeg ved simpelthen ikke lige... Det går simpelthen for langsomt for dem. Ja, det kan man sige. Fernando her prøver at få bolden længere ned, men det er Milo, der samler op. Kommer faktisk nedad. Uha, får lige dunket der. Dunket, som det hedder. Ja. Men det er ikke noget problem. Der kommer et skud ind til sidst, men det var ikke så prangende. Men allerede her, der går det altså bedre for kulknaskerne. Der er ikke blevet scoret på dem endnu. Og det er en det er allerede bedre end det så ud i sidste game. Lime connecter ikke på den der. Ranzi skal have den her væk. Finder i hvert fald en 50 der med Milo, men det er Fernando, der er hurtigst op på den her. Hvad vil han gøre med den? Måske prøve at finde Lime ind på midten. Det gør han også der. Der kommer faktisk et skud, og efter en god aflevering. Og Milo tæt på, at han kan sætte den ind. Og Fernando, han vælger bare at køre tilbage, hvilken nok også er klogt nok. Måske en chance her til kålknaskerne, men det bliver altså afværet også lynhurtigt. Ranzi! Ej, havde altså en god idé der, men den bliver altså læst lynhurtigt. Lime sender bolden op i luften der, bomb på TT, bolden er lige ved at ryge nettet, nu er der lige også i sidste øjeblik. Ranzi! Og så en lille musty der, men ikke så meget power på, at det bliver sendt langt væk. Så ja, Ubi får den altså klider lidt ud. Ranzi op med en redning der også. TT sender den tilbage ind over deres mål, men heldigvis så højt op, at den ikke er farlig. Uha. Ud igen. Og på overlæggeren en tur. TT prøver at stå i vejen. Nu bliver sat op over. Endnu en gang. Igen op på backboardet, op på backboardet, op på backboardet. Gang på gang på gang. Ja. Det må lykkes på et eller andet tidspunkt. Nej! Det var noget mærkeligt forsvarsgøjl, der skete dernede for kulknaskerne, men de formår altså at holde den ude. Så stadig 0-0 her, med kun lidt over halvandet minut tilbage. Fernando, oha, han skal passe på. Det var et rigtig farligt sted, at han stod og prøvede at fake der. Ja, det skal man altså ikke gøre nede i målfeltet på sin egen banehalvdel. Nej, det kunne snilt have været et mål til kulknaskerne der, men de slipper med skrækken, no nemmer. Så her Lime, måske et forsøg på et skud der. Det er godt nok lige ind på ryggen af TT, og ikke noget problem for ham at tage den. Uha, det er rigtig godt det der, Ranzi får altså to touches på den. Milo tager den op, men Ranzi igen her. Rigtig godt arbejde af Ranzi, tæt på at den kunne gå op og blive et mål til kulknaskerne. Det er det altså lige akkurat, ikke? TT får noget boost, godt for ham. Milo, skud på mål. Skud. Burde ikke være noget problem for Nubi. Ranzi tager den med videre der, han kom til at flippe væk fra bolden. TT sender den midt, måske lidt farligt, men Nubi er der, og så den får en godt touch på den heldigvis. TT prøver at sende den midt her, der er altså ikke nogen teammate op på den der. Lime prøver at redirect den ind til et par, som løser sig heller ikke for ham. Ranzi prøver også at sende den midt, men der er ikke nogen teammate med endnu en gang. Lige sådan igen, den her kommunikation her, den er I nødt til at få styr på. Altså, I kan ikke bare have én spiller, der går på bolden, ligger nok til et par, så I ikke... Oi! Sådan der! Foran nu, kulknaskerne. Nu gør de det. 23 sekunder tilbage, Fus, og så finder de endelig en føring. Ja, der var det altså, at vi fik et mål fra kulknaskerne her i serien. Det var længe tiltrængt. Og der kommer det altså kun 23 sekunder igen. Ja, det er det helt rigtige tidspunkt, de vælger at gøre det på, fordi det sætter no-namers i en ret presset situation. Der er ikke meget tid for dem til at komme op og finde udligningen. Uha, hvem skal tage bolden der? Lime skal forsøge at få fundet udligningen med kun 10 sekunder igen her. Men der kommer der skud, Milo! Han holder den ude, men han kan altså ikke holde den der ude også. Og kulknaskerne kommer op her og får reduceret i serien her 1-1. Udlignet i serien faktisk. Med mindre der selvfølgelig kommer to mål på 6 sekunder. Det kan jo ske. Ja, jeg skulle lige sådan... det var da 2-0 det der, men du mente serien, ja. Ja. 6 sekunder tilbage. Ja, det kommer nok ikke til at ske, men det kan da lade sig gøre. Begynder det altså at løbe ud for dem her. Lime prøver at sende den midt, men nu bliver jeg hurtigt op på den der. Nu kan det altså ikke lade sig gøre for no-namers at tage andet game også. Men de forsøger da at reducere scoren lidt. Oha. Bolden er i live endnu. Der går den altså ned. Men der kommer kulknaskerne tilbage i kampen, efter at de tog et nederlag i første kamp i serien, som jo var ret meget
i no-namers forvær. Jeg tror, at noget, der bliver 5-0. Ja, sådan noget den stil, ja. Ja, det var rimelig one-sided, men her der kommer de altså tilbage og tager sejren 2-0. Rigtig, rigtig godt spillet af Koldenaskerne, og god morale og ligesom god gejst, der er for dem, at de kan tabe stort i første game, og så bringe den tilbage her i game 2. Det er imponerende at se, og super, super godt spillet af dem. Ja, præcis, præcis. Og dejligt at se, at de kommer lidt tilbage her. Nu skal de bare få husket på det, de gjorde godt i den her kamp, og så trække det med videre til næste kamp. Og NoNamers, de skal begynde at tænke på, okay, hvad var det, vi gjorde i første game, som virkede, men der så ikke virker i andet game? Altså, hvad er det, vi gør forkert? Ja, 100%. Så det skal de lige arbejde lidt med for at få deres næste sejr. Bestemt. Men en god start i hvert fald her for dem tilbage ind i den her serie, Koldenaskerne. Og så får vi et spørgsmål her, Bas. Kan jeg godt prøve divisionen lidt, hvornår turneringen starter? Altså, vi har ikke lige specifikke datoer på næste sæson, men det bliver det nye år først. Yes, det gør det. Det bliver først i det nye år. Jeg kan ikke nå det mere i den her. Nej, det vil man ikke kunne nå. Man vil ikke kunne nå det her. Men nej, det bliver først i det nye år. Du må bare følge med på Twitter og på Discorden, Shandorf. Der melder vi selvfølgelig ud, når vi begynder at vide, hvornår tilmeldingen kan starte igen. Yes. Lige præcis. Må vi se her. Uff, Renzi, han bliver taget ud der. Milo samler op på bolden der, prøver at drible sig vejen frem til målet. Det er næsten lige før, det kunne lade sig gøre. Men Renzi spawner simpelthen igen og kommer tilbage og redder bolden. GG! Yes. Der bliver presset på nu for kålgnaskerne. Renzi! Ej, det er så sendt langt væk igen. Måske ned i ejen. Den sejlede helt ned fra NoNamers banehalvdel der. Ja, det gjorde den. Det var Renzi, der forsøgte med noget driblekongen, men han blev altså lidt skurken der. Ja, og så resten af holdet på Koldenaskerne, de står måske en smule ude af position også. Ja, det kan man sige. Det var heller ikke kun Lime, der var skyld i den, men hold op der. Undskyld, ikke Lime. Hvem var det? Ja, det var Renzi, ja. Ja. Ja, det var det forkerte hold. Ja. Må vi se her. Kan vi se igen. Oj. Milo op på backboard. Han finder ikke connection den anden omgang. Men det går Fernando. Han får den altså prikket ind her. 2-0 nu. Plus 4 minutter og 9 sekunder tilbage. Så er tid for Koldenaskerne, men det er der altså også for NoNamers, så de kan altså godt gå hen og begynde at få lined op til part 2 af første game. Ja, det kan man sige. Det er i hvert fald dem, der har taget teten og... Hvad laver Renzi her? Han er lige ved at skyde den ned mod egen banehalvdel, i stedet for bare at lade hans team med tage bolden der. Ja, Milo op på den her. Lime, får den op på backboardet. Ja, får også en demo der, faktisk slet ikke dum. Kunne godt. Kan jo ofte godt melde en ud i mål, når man får lavet en demo på det helt rigtige sted og tidspunkt. Ja, lige præcis. Uff. Nu må se, hvem kommer først til bolden. Det gør Renzi den her gang. Og send bolden nedad, men igen. Der bliver presset lige så stille på, men det er altså ikke noget, hvor det sådan er henne, når der er ild i. Ikke sådan rigtigt. Nej. Det er sådan, man kan godt lige mærke, okay, de prøver rent faktisk at få et mål, men det brænder ikke. Ja, men det er rigtigt. Og det skal vi jo egentlig gerne op og se, nu. Fordi... Tæt på. Hvor det er jo lidt nubi. Men altså, på den vigtigste kamp her på dagen, der er det jo netop nu, det skal brænde. Det er netop nu, at man skal give den alt, hvad man har. Og Koldenaskerne, kan de lykkes med at score et mål? Det er faktisk et udmærket indlæg der. Igen. Rigtig tæt på, men den bliver altså lige akkurat holdt ud af NoNamers her. Men stadig over halvdelen af kampen igen, så slet ikke. Nogen hold, der er sikre endnu. En banger der fra Fernando. Den ryger altså ned og rammer jorden, og så lige på vej op, der sætter han den altså bare lige over det lange hjørne her. Det er jo nærmest et pinch der. 122 km i timen på den der. Hold da op. Han får lige ramt den helt rigtigt på det rigtige tidspunkt. Lige som bolden den går op fra jorden der. Ja, super godt lavet. Men altså også, hvad... Det er Koldenaskerne, der bare gang på gang skyder ind på overlæggeren og stolpen. Altså flere skud på mål, men bare forbi hver gang. Eller en
ikke engang, altså den største modstander lige nu, det er egentlig stolpen og overlæggeren. Det er ikke så meget, de har ramt, modstanderne i målet. What? Hvordan får Lime, jeg ved ikke, hvordan Lime han får lov at score der. Altså han får den der, og så kører han forbi TT, ja, og så er der ikke rigtig nogen hjemme i målet. What? Hold da op. Okay, jamen det ligner nærmest 1-1 nu, en gengivelse af game 1. Ja, lige præcis. 2 minutter tilbage. Det bliver lidt langtrukken, hvis det fortsætter sådan her. Koldknaskerne er faldet i søvn igen, eller? Ja, man skulle tro det lidt. Uha. Ej, jeg tror, de har en lige så lang dag som os, Fus. Jamen, det tror jeg. Det er lange dage for os alle sammen. Sådan. Godt, rigtig godt mål der. Ja, det var virkelig godt samspil her. Mubi, han er sådan, okay, men jeg kan ikke ramme målet, de der mange forsøg, jeg har haft. Så må jeg passe dem ind til en, der rent faktisk skal. Og det kunne TT. Slet ikke dumt. Så måske en vej tilbage i den her kamp, Bas, men stadig 3 mål op til udligningen. Det er ikke nemt. Ikke nemt. Nej, det er det ikke. Specielt ikke, hvis Fernando han har mere at skulle have sagt der. De er ikke færdige med at score mål, ser det ud til no-namers. Nej, de kæmper. Der. De vil have flere. Det ser sådan ud. De har alle de mål, de kan få. Fernando ikke meget boost. Han vil rigtig gerne have den boost der. Lime. Ja. Godt, Fernando har fået noget boost i mellemtiden. Ja, du kan se her. Lime går i siden med den der. Får altså også et touch på den endnu en gang. Mubi, uff. Så ikke rigtig gør så meget ved den der. Kommer den ud til Renzi måske. Prøv som et reflip, men altså for langt væk fra bolden. Pass måske ned til Mubi. Det er lækkert. Renzi, han misser målet. Og Mubi skud bliver reddet. Eller var det stolpen? Ja, det er jeg ikke sikker på. Ja, igen. Det er lidt Lime, der redder den der, men Milo han fortsat den ind i den her til 5-1. De kommer tilbage i rytmen her, Noning, må sætte ud til at passe. Fuldstændig. Det er, jeg ved ikke lige, koldknaskerne, de er åbenbart blevet trætte. Gentaget lidt for mange fejl fra deres side af, det går ikke lige til deres fordel lige nu. Det gør det ikke. Og det er jo, hvad det er. Det er en lang dag, og der skal noget helt specielt. Man skal være lavet af noget specielt stof for at kunne holde sådan en lang dag. Og holde gejsen op i hvert fald 100% hele vejen igennem. Ja. Men det er jo nu, det gælder. Og det er sådan, vilkårene er. Og det er det samme for alle. Så der er ikke rigtig nogen vej udenom. Nej. Desværre ikke. TT. Tæt på en fin aflevering ned på midten. Der Mubi kommer op til den. Måske han selv kan gøre det her. Fernando op på den, men der Renzi sætter den altså i nettet her. Lige akkurat 10 sekunder tilbage. Der får den altså sendt en reducering i nettet her. 2-5 nu er de bagud, koldknaskerne. Men og det virker rimelig uoverskueligt, rimelig uoverkommeligt lige nu. Men der er altså også stadig en chance mere, fordi det kan godt være no-namers, de kommer på matchpoint efter det her game. Men det betyder altså også, at der stadig er en chance for, at koldknaskerne kan komme tilbage. Ja, det er der nemlig. Han er simpelthen et must i her. Altså, ikke bare præcis nok igen. De har idéerne, koldknaskerne, men de er ikke præcise nok eller hurtige nok til at udføre. Ja, det er rigtigt. Og der må øve nogle mechanics måske. Og få dem lidt mere op på speed. Ja. Hold da op, Fernando her. 737 point, 3 mål, 4 redninger og 4 demoer. Jeg kan ikke huske, hvad skal du huske det? Giver demoer point? Nej. Okay. Hvorfor egentlig ikke? Ja, det jeg synes faktisk, at det for nylig, jeg har hørt en snak om det fra communityet også. Jeg tror på Twitter eller sådan noget om, at sådan, hvorfor er demos egentlig ikke noget, der giver point? Og det, altså, det er jo, nogle gange er det jo en vigtig del af playet, eller hvorfor ofte man får et mål og sådan noget. Altså, ofte det er, der er det mange gange. Ja. Ja. Men samtidig så kan jeg også godt se, altså, hvis man bare ligger i toppen af scoreboardet udelukkende, fordi man kører rundt og demoer det andet hold. Altså, det er også en strat, men jamen, der er jo ikke nogen, der vinder af alt. Altså, men man vinder jo ikke ved at ligge i toppen af scoreboardet. Altså, det er jo mål, der vinder, ikke? Så der er det sådan lidt. Altså,
Ja. Jeg synes bare, jo, det er det samme med de andre ting. Sådan, du vinder jo heller ikke ved at have mange skud på mål. Nej, jeg tror bare, at så bliver det måske sådan... fokus bliver lidt på noget andet, end hvad spillet egentlig er lige nu. Ja, det kan da godt være noget om. Så tror jeg, at meta bliver ændret. Ja, jeg ved ikke, om meta bliver ændret bare ved, at der kommer point på. Men jeg kan godt se dine pointe med, sådan at det kan godt fjerne noget fokus på en eller anden måde. Fra at det er et spil, hvor det handler om at score mål, ikke? Men jeg tror ikke, det vil ændre metaen, bare at du får point af det lige. Åh, en redning der! Det var altså vildt, at den blev holdt ude, den der. Ja. Men det, jeg ved ikke, jeg føler lidt, altså sådan... Det kan da godt være, at det sætter ligesom... folk får lidt mere øjnene op for sådan demo-strategier. Ja. Og der, man måske så har en spiller, der bare kører rundt og kun kører demos. Ja. Altså... Det tror jeg sådan, hvis det er sådan en real ting, så tror jeg, at det vil ødelægge det. Jamen jeg har det bare sådan, det kan man jo også nu. Ændringer. Jo, men der er måske ikke så stor fokus på det. Nej. Netop fordi det ikke giver noget point. Måske, det kan være. Who knows? I don't know. Men who knows, det er hvem der tager sejren her i andet game, fordi, eller undskyld, i fjerde game, fordi det ligner nemlig en repetition af andet game. Ja, det gør det her. Der er også lidt længere mellem målene her. Ser det ud til, at måske det her første mål kommer altså til no-namers efter halvandet minut spillet. Ja. Rigtig fin pass her fra Lime. Det er rigtig godt. Han lige venter med at flip der. Han venter til aller sidste sekund. Ja, det gør han. Det er 3 minutter og 30 sekunder til igen her. No-namers, de har... Få deres første mål i kampen, må vi se her. Får de lige så mange mål, som i forrige kamp, eller bliver lidt mere lige den her gang. Det er altså en vind eller forsvind kamp for Goldknaskerne. Det er altså, alt er på spil for dem lige nu. Og det ser altså lidt sløjt ud for dem. Ja, med deres indsats også. Og der kommer også en god demo fra Lime. Fernando, prøv at køre med bolden. Kan ikke rigtig fortsætte. Der kommer der pass fra Lime over mod Fernando. Milo er på den der. Godt tøn der. Her Ranzi. Får med noget at næppe. Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det kontrol over bolden, men i hvert fald så får han den med videre. Ja. Må se her. Mubi sætter bolden op der. Får den også ind over midten der. Ranzi op på den der. Prøver måske at stoppe det counterangreb, der er på vej. Men det lykkes altså ikke for ham. Nu vi sender bolden langt væk. Men ja, nu ser jeg. Hvor er Ranzi? Han på den der mod målet. Igen. Det bliver altså clearet ret hurtigt, plus. Det gør den. God redning faktisk der fra TT. Kunne godt have været inde. Fernando, hvad vil han gøre her? Han løfter den højt op. Får den faktisk op på seating. Der kommer til at være mål der, Bas. Rigtig godt opspil der, Fernando. Nu begynder det at være svært for Kulknaskerne at komme tilbage i den her. Det er altså en udbyggelse af føringen her for no-namers. Ja. Lækker det, Fernando. Altså, Fernando han bliver ved med at imponere mig. Han er en rigtig, rigtig dygtig spiller, synes jeg. Og det, jeg synes bestemt, han viser nogle af de gode takter, han kan i dag. Ja. Bestemt. Så jeg Milo. I får også ikke connection på den her Ranzi. Og til TT. Nu bliver op på den der hurtigt. Prøver virkelig. Nej, nu er der en fri løber her. Det går altså i 3-0 nu. Fuldst, det går ikke for Koldknaskerne det her. Jeg tror, de har glemt, at det er en vind- eller forsvind-kamp. Jamen, det kan godt være. De i hvert fald så lykkes. Der er ikke rigtig nogen af de ting, de gerne vil, der lykkes for dem. Og no-namers til gengæld, de lykkes med en masse ting. Så det er jo selvfølgelig ærgerligt for Koldknaskerne, men lige nu, der er no-namers altså bare det mere velspillende hold. Ja. Jamen det er det godt nok. Det er jo godt nok ikke lige, hvad vi havde regnet med som sådan. Altså ikke i den her grad måske fra din side af, men... Ja... Det er som ikke lige... Jeg har forventet en væsentligt mere fra Koldknaskerne, må jeg indrømme. Så jeg måske lidt med en følelse af en smule skuffelse. Ja, men jeg synes også, altså virkelig i forhold til det niveau, vi så fra dem tidligere, der havde jeg også forventet noget mere fra dem. De har jo vundet et game, kan man sige, så det er jo ikke fordi, de ikke kan vinde games. Men jeg havde troet, det ville være mere... jeg troede, det ville være mere tæt, ja. Det må jeg indrømme. Men det er lidt som om, at det falder lidt fra hinanden her for Koldknaskerne, og de
De har jo idéerne, men det de får bare ikke rigtigt til at lykkes. Nej. Men det er også, altså, jeg synes, der er sådan lidt mere... Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er bare mig, eller om det er sådan på en eller anden måde sådan... Er lidt mere et roligt game i forhold til, hvad vi har set begge hold spille tidligere. Ja. Det kan godt være, at der er gået lidt træthed i den måske, at det har været en lang dag og sådan. Oh, hold da op, Lime! Ja. Rigtig flot mål derfra. Hold da op. Hvordan kommer det der pars overhovedet for Mino? Ja. Men altså, jeg synes bare, det er altså også... Man må give det til Lonemers, altså, de lykkes med de ting, de har. De idéer, de prøver at få ud i livet, jamen det lykkes for dem, og de er hurtige på bolden. Og de ligner lidt nogen, som... Jamen, som ikke rigtig er lige så berørt af hvor lang den her dag har været, som kulknaskerne. Der er masser af energi her at hente over for no-namers, og det er måske også bare en anerkendelse af, at jamen, det er nu eller aldrig. Det er den sidste, vi skal bare lige vinde den her. Så kan vi gå hjem og slappe af. Og det ligner det bare, de har lige lidt den mere luft på ballonen, end kulknaskerne har her til sidst. Og det bliver altså også faktisk det sidste hold i dag, der går videre til dag 2. Det er altså no-namer, så vi kommer til at se Fernando, Lime og Milo i morgen til dag 2. Og kulknaskerne, de må altså tage til takke med en at være med i aller sidste kamp her i dag 1. Men de kommer altså ikke videre til i morgen. Nej, det gør det desværre ikke, og ærgerligt for kålknaskerne, de har spillet virkelig flot i dag, men den her serie, det var ikke lige dem. Jeg tror, de var trætte, lige så trætte, som jeg nok er også. Ja, men